I dag er det blevet onsdag den 8. november 2017. I dag har vi netop set den gamle klubmesterfilm, og det var fra 1979. Gammelt håndværk, nye smykker. Her møder vi aftenens to gæster. Og det er jo Inger Bjust og Palle Bink. I 70'erne meldte jeg i en i Gladsaxe Smalfilmklub. Hvordan valgte Smalfilmklubben her i Gladsaxe, for der var mange filmklubber at vælge mellem? Ja, altså, en af mine kammerater, en der hedder Olsen, han havde hørt om klubben herude, ikke? Og vi kom så ud og så det, og synes det var et godt sted. Så vi meldte os ind i den, og var meget glade for at gå herude. Så altså, vi fik det videre af en af hans kammerater, der lå en klub herude. På den måde kom vi ind i det. Ja, og dig just. Jamen, jeg kom jo ind i det, fordi at Palle snakkede varmt om klubben og lokalerne, som lå et andet sted i bygningen dengang. Men, og det var min tilgang til det. Kan du huske noget af alt det, der skete her i klubben, dengang du startede? Det kan jeg godt. Jeg kan huske, at produktiviteten var stor på filmsiden, også dokumentarsiden, klubmesterskaberne. Der var noget, på et tidspunkt noget, der hed Månedens Film, og sådan fremdeles. Ja, det kan jeg godt huske. Palle, hvilke planer havde du for at lave film, da du startede i klubben? Jamen, jeg havde sådan set, jeg var startet på den kongelige porcelænsfabrik i 1975 som repræsentant for smykkeafdelingen. Og jeg skulle sælge de her smykker til nogle kunder, som ikke kendte til smykkerne på forhånd. Jeg tænkte, hvordan får man dem oplyst om det? Jeg tænkte, at vi laver en film om det. Og det kunne vi gøre her gennem Smalfilmklubben. Så vi besluttede os for at lave en film. Vi fik carte blanche for den kongelige porcelænsfabrik til at bruge alle de penge, vi havde lyst til. Det var dyre film, de kostede 100 kroner per stykke med. Så fik bare, at vi kunne bruge alle de penge, vi ville til at lave film. Så vi gik i gang med et større hold, og fik så filmet den her flotte film, som vi har lavet. Just, jeg ved godt, du ikke var med i den her film. Ja. Var du med i andre gruppearbejder? Ja, jeg var med i en film, vi kaldte lavkagefilmen, tror jeg, vi kaldte den. Sådan, der skulle vise, hvordan klubaftenerne gik hernede, sådan som jeg husker det. Det var et temmelig stort projekt. Det var noget med flyvende lavkage og brand i operatørrummet og sådan rygning forbudt alle steder og sådan, ja. Gammel håndværk, nye smykker. Hvordan opstod ideen til den film? Den opstod således, at jeg skulle ud og præsentere de her smykker for kunderne. Og hvordan skulle jeg få dem sat ind i, hvad der var for noget? Så tænkte jeg, så skal vi lave en film. Det var det, jeg kunne komme på. Jeg tænkte, det laver vi. Vi har solgt rigtig mange smykker. Vi har lavet sådan en smykke, det som jeg også ser på filmen. Med for 30.000 kroner smykker, den solgte jeg til alle guldsmedlemskammer, så det blev en kæmpe omsætning, vi fik der. Det var rigtig godt. Og det var blandt andet filmen, der var årsagen til, at vi fik oplyst folk om, hvordan man producerede de her ting af. Hvad betød det for klubben at være med i sådan et projekt? Jeg tror, det betød en del, fordi vi fik være med til mesterskabet også, og vi vandt jo noget sølv og noget guld på den der film der. Det betød meget for klubben, tror jeg nok. Det betyder også meget for mig og for firmaet, at jeg fik lavet den klub. Har du oplevet, at der var andre, ja, derinde at filme? Vi lavede en film også bag kameraen, som vi også har her, ja, i klubben. Ja. Palle, du fik samlet en masse klubmedlemmer til at være med i dit projekt. Ja. Hvordan gik det med at få sådan nogle samlet? Jamen, det gik ikke fint. Vi havde min kammerat Harjo, som var så god til at filme, så havde vi ham med, der var i klubben med os. Vi taler Bent Hansen, som var også god på kamera. De to var med på kamera. Og så, jamen, så hvor vi var med 4-5 stykker omkring det projekt der. Det tog os et par måneder, og jeg har fået den klippet op og sat sammen og lagt lydbånd på det hele. Palle, hvor var det sværeste ved at lave filmen færdig? Jamen, det var kliparbejde, vil jeg mene. Det var kliparbejde. Vi havde jo taget scenen med flere kameraer fra samme vinkel og sådan noget, for at få sat det sammen. Vi blev klippet op i 1000 stykker. Det var det sværeste at få sat det sammen, så vi blev tilfreds med projektet, ikke? Selve filmoptagelsen, det var så bare skydeløs. Vi havde jo masser af penge og film, som bare skyde fra alle mulige vinkler, ikke? Og blev klippet rigtig meget fra, som blev kasseret og så videre, ikke? Ja. Den anden film, den anden på at være 20 minutter lang, ikke? Så der var film til flere timer, han har sagt, i det, vi fik lavet, ikke? Så. Just, fik du lavet nogle film der i slutningen af 70'erne? Ja, det gjorde jeg. Jeg fik ud over at lave nogle rejsefilm selvfølgelig, som jeg ikke vil kede andre med, men så fik jeg, der var de her konkurrencer hernede i klubben på det tidspunkt, hvor jeg lavede en film, der hed, vi havde et projekt om penge, altså Money Money, som jeg deltog i, og Palle Hansen, han vandt, han var lidt dygtigere. Og så har jeg været med i lavkagefilm, og så har jeg været med i Palles Bumpefilm, og sådan, ja. Der var rigtig gang i den. Der var meget gang i den, ja.
Palle, hvad kom det til at betyde for dig at blive klubmester her i klubben? Det var da en, vi var stolte over det. Det var da en fantastisk god ting. Og flot, flot klaret, synes jeg, af vores hold, ikke? At vi fik diplom på den, så det var en stor dag for os. Altså, den så også betyder, at jeg senere kunne vise den film frem for venner og bekendte. Hvordan jeg kom i kontakt med klubben igen senere, det gør på... Altså, jeg går op i en klub, en musikklub for ældre op i Frederiksværk. Og der var nogle damer, der skulle se den film med. Og jeg tænkte, så måtte jeg have fat i filmklubben, fordi de havde den jo liggende på bånd herude. Så fik jeg fat i... Svend, der. Så vi lavede nogle kopier af dem på CD'er. Så kunne vi vise den til vores medlemmer op i den der gymnastikklub. Det var jo rigtig godt. Så. Der skete jo mere med filmen. Filmen kom jo med til Dansk Madfilm i 1980. Ja. Det foregik ude i Dragør, og du hjemførte en sølvmedalje. Ja. Har du den endnu, Palle? Ja, den har jeg taget med. Det har klubben fået her i aften. Så skal vi næsten have lov at se lidt senere i aften. Ja, det var ikke medalje, det var et diplom. Vi fik ikke sølvmedaljen, det var et diplom på det. Nu nærmer vi os slutningen af 70'erne. Nu skal vi tilbage til 2017. Så har jeg et spørgsmål tilbage. Hvorfor forlod I Gladsaxe Madfilmklub just? Jamen, jeg har jo været selvstændig i 45 år. Pludselig fik jeg jo lige pludselig meget travlt. Det var den ene årsag. Den anden årsag var, at jeg gik jo... Da jeg var her, der gik man jo over til VHS-video, så var det lige pludselig ny teknik en gang til, hvor jeg kom fra Super 8, ikke? Og så tænkte jeg, orker jeg det, altså sådan, og sådan mere der, den der, for mig, altså jeg var ikke på nogen måde ked af at være. Palle, hvorfor blev du klubben? Jamen det var noget, men du siger også, altså da jeg stod på den konferencefabrik og fik andre job og rejste, sådan, så tænkte jeg, så fik jeg ikke tid til mere familie og børn og alt det der skulle passe sig også, ikke? Så det knep med tiden. Hvad laver du nu for film? Jamen, jeg har lavet det er nogle ganske korte, det er små feriefilm med min kone. Nu er det jo sådan, at de der digitale kameraer kan jo også skyde HD-film, så der har jeg taget nogle sådan nogle små film, hvor jeg sidder på computeren og redigerer derhjemme, men det er jo kun småt, altså sådan på den måde, ikke? Palle, hvad er den seneste film, du har lavet? Det er den der bumpemanden. Det er godt nok mange år siden, det er 70'erne. Jeg har ikke lavet noget film senere, nej. Det var rigtig hyggeligt at se jer i dag. Tak i lige måde. Tak for en rigtig hyggelig aften her i Smalbyklubben. Tak i lige måde. Tak for, at du måtte komme.